står vi foran det allerhelligste af det helligste, det er der i hvert fald nogen, der mener. Det er kontoret, hvor blandt andet Gitte Arnskov arbejder, og så arbejder der en vis herre, der hedder Jesper. Han er daglig leder af Tørrens Fodbold, ham skal vi ind og tale med nu. Så er vi indkommet til kontoret, som sagt, det allerhelligste af det helligste. Det er her, hvor P93's største tanker bliver tænkt. Vi har Gitte Arnskov arbejdet der. Dag, Gitte. Hej. Og så har vi Jesper, som er daglig leder af P93's Fodbold. Jesper, fortæl os lidt om dit job. Jeg hedder Jesper Nielsen. Jeg er 60 år. Jeg har været i B93 i 10 år. Jeg er gift med Lykke, som er rigtig sød. Har tre dejlige børn og endnu nyt og mere fantastisk et par børnebørn. Og så har jeg min helt specielle samarbejdspartner, Emil, som I må bare ikke sige det til nogen. Han er søn af Sune, og han sidder og lægger de taktiske designer, før vi spiller mod Thisted. Vi ser det her i slow, og så fortæller han det til sin far om aftenen. Godt. Jesper, fortæl os lidt om dit daglige arbejde. Jamen, jeg er privilegeret at være ansat af P93's fodboldbestyrelse. De vil gerne have, at drenge og piger og voksne, uanset hvor de kommer fra i byen, og uanset deres baggrund og etnicitet, får det allerbedste ud af deres kammeratskab og spil her på P93. Det skal jeg være med til at hjælpe til. Er du glad for dit job? Jeg synes, det er fantastisk. Altså, det er et kæmpe job, og jeg er også heldig, fordi som I så før, Gitte, hun er jo, altså uden gode kollegaer går det jo ikke, eller gode frivillige medarbejdere. Og det er en af P93's helt store styrker. Hvis nu kameramanden kunne fotografere sig selv, Brian jo en fantastisk eksempel på de frivillige medarbejdere, som der er virkelig, virkelig mange af P93. Og uden dem, så kunne vi ikke lave en god klub. Nogle gange så laver vi også noget, der ikke er så godt, men når det går så trods alt relativt godt, som det gør, så er det fordi, at de børn og unge og voksne, som er her, hjælper til, fordi der er så mange trænere og ledere, som gør et helt fantastisk stykke arbejde, og fordi vi har gode samarbejdspartnere i kommunen, i DBU og naboer og klubber i det hele taget. Fortæl os om en typisk dag for dig på arbejde. Det, der er pragtfuldt ved at være i P93, det er, at der måske ikke er en helt typisk dag. I dag, torsdag, jamen, ved I hvad, der er begyndt at sove nogen her i B93, som måske ikke helt er medlem af B93. Det kan vi ikke have. Så derfor så skal vi have lukket alle døre endnu bedre, og vi skal have nogen til at hjælpe os med at få dem. Så det fyldte lidt i formiddag, så der pludselig var nogen, der overnattede oppe i et af omklædningsrummene. Så sådan en torsdag, så er der en meget, meget vigtig kamp, hvor Super Grand Old Masters møder HIK med efterfølgende frokost. De skal støttes, fordi det er nogle meget, meget vigtige spillere, et vigtigt hold, og man skal spørge lidt og snakke lidt med dem før og efter kampen, være med til, at Søren Hatten står ekstra godt på mål osv. Så er vi jo i gang med, her i weekenden, det har regnet fuldstændig forfærdeligt, og derfor har kommunen været ekstra søde og hjulpet os med banerne. Så dem skulle jeg lige ud og se, at de fik regnet ind, og vi fik styr på det. Og så er der en hel masse kampe, som skal spilles i weekenden, og alle kampe er vigtige. Det er jo ikke kun Super Grand Old Masters, det er også tredje senior, som spiller i aften osv. Så der er sådan noget med at få det til at spille bedst muligt. Så vil sige, en typisk dag på B93, det er en atypisk dag? Ja, men den er overordnet bundet sammen af at få fastholdt og styrket klubben som et helt centralt og vigtigt kulturelt og fodboldmæssigt center på Østerbro. Og holde fast i de mange frivillige, understøtte deres arbejde og være med til, altså ikke mindst med Københavns Kommune, som måske er vores allervigtigste og lige for tiden ekstraordinært fantastisk gode samarbejdspartner med nye kunstgræsbaner og lokalplan for området. Og altså mange spændende ting på bedding, som er med til, at vi også fremover kan være en central og vigtig klub, som er rar for alle medlemmerne at være i. Det var ordene fra Jesper Nielsen, som var meget skulderen og i topform, som han altid plejer. Tak fordi I lyttede og kiggede med.